God morgen. Jeg havde en plan om, at når jeg fik en ny telefon og et godt kamera, så skulle jeg til i gang med at lave nogle små videoer. Så nu tror jeg har trukket den længe nok, og nu tror jeg, det er tid til, at jeg skal til at øve mig i at lave de her videoer. Så stemmen er lidt ro i dag, men det er nok bare sådan, det er. Så jeg tror, jeg vil trække et kort for den energi, der er i dag, og så må vi se, om det her, vi kan blive lidt bedre til det. Øve os i det. Øve os i at komme i gang og ligesom se sig selv på en skærm. Det er lidt grænseoverskridende, men i dag er det oraklets gave, hvis I kan se det. En tekop med et magisk tebrev, ja. Og nu klør min næse. Og det er nummer 37. Det er en 10'er, det er en 1'er til en ny start. Og det er også om, der er en ugle nederst på billedet under tekoppen i det der genskærm. Så det er noget med noget klogskab. Man ser jo tit, at ugler er kloge. Og det ved jeg ikke, så får jeg sådan en idé om, de er eventyrlystne, men jeg tror ikke, ugler de er eventyrlystne, men det handler måske om at være eventyrlysten. Tro på livets gaver. Tro på de ting, der kommer til en. Turde tage livet ind. Altså fylde sig selv op med livets gave. Ja, jeg har i hvert fald en fornemmelse af, at det handler om, at man skal fylde sig selv op. Turde tro på ting. Turde stole på tingene, de kommer til en, når man er klar til det. Så det giver måske også meget god mening, at jeg har ventet lidt på at turde kaste mig ud i det her med at lave de her små videoer. Og jeg nu gør det. Så det giver vel god mening, at man ligesom gør tingene, når man er klar til dem. Og ligesom tør tage livet ind på en ny måde. Tør gøre tingene på en anden måde, end man plejer. Så jeg tænker, det var dagens budskab for i dag, her på en torsdag morgen. Så men fedt, I gad at være med. Så vil jeg fortsætte min dag og se, hvad dagen den bringer. Og så tror jeg vil gå ned og lave mig en kop te. Og det var budskabet for i dag. Kan I have en fantastisk god dag. Hej hej.